Det er jo ikke svært at skuespille i virkeligheden. Det handler bare om method acting. For eksempel så kan jeg spille indvandrer lynhurtigt, ligesom taxichaufføren. Bare sige, Wallah, jeg har en kebab. Og så er jeg ude igen. Jeg boller mine fætter, fordi at jeg har 7 koner derhjemme, jeg er træt af at bolle dem. Altså, hvor har du fået det der parodi fra? Jeg kan også lave andre. Nu er vi på Amager, for eksempel. Ja. Amager. Ja. Amager. Hold nu kæft, sådan er der sgu da ikke nogen, der snakker for fanden. Hvad er der ikke af vejen med dig, helt ærligt? Så har du fjernsyn derhjemme? Selvfølgelig har der fjernsyn. Så tror jeg godt, du kan begynde at vente lidt til at se på mit ansigt. Se mig, mand. Jeg har en bombe under skægget. Den er i mit lange skæg. Der har jeg en stor bombe. Den springer i luften snart. Og jeg skal lige nå at bolle mine 18 koner inde, mand. Ved du, nu gider jeg ikke høre, hvor de pis mere. Nu er du kraftet mig ind, mand. Jeg har sgu ikke så meget af det. Jeg kan sgu da ikke gå ud her. Jeg er skideravnende ligeglad. Du hopper bare ud af min bil, og den nu. Ud. Ja, janteloven.